et skridt. På stranden. Væsker til det. Blå, dybe hav. Det er min ven. Min følgesvend. Jeg ser ham. Min lille dreng. Med flammende hår, som forvandler sig til de bølgende krøller, der hopper vildt omkring. Han vokser og bliver til det æble, som i august måned står smukkest i haven. Min lille dreng. Jeg går videre. De hilser på mig. Minderne. De springer frem. Bringer glæde. Sorg. Hun står så smukt. Som solens sidste stråler. På vandoverfladen. Den ene vogter. Tårne triller af hendes så modige kind. Håbet er væk. Jeg vil ikke tro det. Jeg kan ikke tro det. Jeg tager et skridt. Men jeg falder. Langsomt. Jeg ser ham. Ikke ser ham. Fornemmer tilstedeværelsen. Skyggen af ham. Min ukendte ven. Han ser mig. Passer på og våger over mig. De er der. Hver og en. Min familie. Med mig. Hjælper mig. På benene. Igen. Jeg tager et skridt, ser min elskede. Det drypper fra mine drømmende øjne. Han holder mig ind til sig, smelter ind i hans varme. Han kysser let tårerne væk, ser på mig. En sidste gang, før havet opsluger ham, min elskede. Mit hjerte bliver tungt. Gør det let. Vil du ikke bare gøre det let? Jeg ser hende, og jeg smiler. Jeg går hen til hende, omfavner hende. Håber, der går lang tid, før jeg kan slippe. Havet hvisker i mit øre, og jeg er lykkelig.